Det gode ved William, det var, at man måtte arbejde sammen i grupper og snakke sammen om spørgsmålene. Og det dårlige, det var, at den var lidt svær at læse, og der var mange opgaver, som var svært at forstå. William var en meget interessant tekst, men jeg synes, det bliver sådan lidt kedelig i længden, og den kan også godt være lidt svær at forstå. Jeg synes det var godt, at den ikke var så lang, fordi så kunne man læse den flere gange, og så forstå den bedre. Men den var også lidt svær at læse, lidt underlig, men det var nok det lidt dårlige, men så var det godt, at man kunne læse den flere gange. Den måde, man kan arbejde med en tekst, der er svær at forstå, der kan man læse den igennem mange gange og tage den i afsnit og snakke om teksten. Altså, man kan læse den flere gange, og så kan man lave nogle opgaver til den. Jeg har ikke sådan nogle faste læsevaner. Jeg synes, vi har meget at læse heroppe i skolen og mange lektier, så jeg har ikke sådan nogen bog lige for tiden, jeg læser derhjemme. Altså, jeg læser ikke så meget. Jeg læser ikke så meget bøger. Det meste, jeg læser, det er sådan på computeren eller på internettet. Jeg er i gang med en bog, der hedder Djævelens Lærling, men jeg læser ikke rigtig så meget i den, og nogle gange har jeg tid til det. Og ellers så læser jeg undertekster på nettet og sådan